skal huske at føle sig comfortable med det, man har på. En nude læbe og en fræk nej. Det skal ikke være helt sort, man skal altid vælge blonde strømpebukser. Be yourself. Ja, det er det. Man skal være sig selv, og så skal man lægge lidt til. Jeg kan godt lide, når man gør sig umage. Gør dig umage.